Goddag og velkommen til Tosser med Sport. I dag skal jeg snakke med Palle om, hvordan det er at have det rigtige fodtøj, når man spiller fodbold. Og vi har fået Palle helt importeret helt fra Kina. Og Palle, han vil nu lige prøve at demonstrere, hvordan de nye sko ser ud. Palle, der er så sket en fejl, Palle. Kammerat, Palle. Ej, Palle, han er lige faldet. Han kommer nu. Hvis du lige viser dine nye sko. Se, det er Palles nye sko. Giv nu held. Palle død. Her er Palle. Og nu skal Palle vise hans flotte sko, og han skal også lave en skills med nye sko. Her er min sko, og I kan se, at den er rigtig god kvalitet her, hvor den har nogle flotte former her. Det giver noget ekstra power i skuet. Nike. Ja, så lad os prøve skoen i dag. Det bliver fantastisk dejligt, jo. Og det er jo selv det. Jeg kan lige vise, hvad man kan her, altså. Jeg prøver lige at få et interview med Palle. Palle, han kommer nu. Jeg skal lige høre, hvordan var det at lave de der skills i skoene? Altså, som I kan se, jeg var helt fantastisk. Der var ikke noget der overhovedet. Der var ikke. Du synes ikke, det var sådan svært at lave sådan nogle skills? Nej. Okay, prøv lige at vise en gang på, Palle. Bare lige der, hvordan er det nu lige, du jonglerer med de sko der? Så vil jeg sige tak her for Tosser med Sport med Palle. Normalt, jeg tror, han faldt om. Så det må jo være alt for i dag. Vi ses. Hej hej.